Oplever du for højt støjniveau i din daginstitution? Her kan farverne være et stærkt værktøj. Det er sådan, at vi siden 30'ernes industrisamfund faktisk har indrettet daginstitutioner med hvide vægge, hvide lofte og lysegrå gulve. Og sådan ser de fleste faktisk stadig ud i dag. De mange hvide og lyse flader gør ikke noget godt for vores sanse- og nervesystem. Det kan opleves stressende og vibrerende, og belysning, der kommer udefra og lys inde, har ikke noget sted at blive absorberet og vil derfor reflekteres rundt i rummet. Og det skaber en uro i kroppen. I Rum til Magi har vi rigtig mange måder, hvor vi arbejder med at sænke støj- og stressniveauet. En af de meget let tilgængelige og virkningsfulde er at vælge en farve på de store vægflader. Farverne påvirker os på et ubevidst og meget dybt plan. Det påvirker vores nervesystem. I Rum til Magi tager vi afsæt i farvepsykologien, og med de rette farver er det muligt at skabe tryghed, en hjemlig følelse. Det er muligt at berolige nervesystemet, skabe et dybere åndedræt og sænke puls og give ro i kroppen. Som eksempel bruger vi de let støvede grågrønne og blå farver og en støverosa. Det her var en lille bid af det store emne om farvepsykologi, og hvis du har lyst til at vide mere, kan du kigge ind på vores hjemmeside rumtilmagi.dk eller følge med her, hvor vi løbende deler viden. Tak fordi du lyttede med.